Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne pung fra Octopus. Her fandt jeg en rigtig fin lille pung lavet i det her lækre, bløde, sorte skin. Ser den helt front, kan I se, at der er en stjerne på forsiden. Den fylder ikke særlig meget, så den er lige til at tage med i tasken eller med i jakken. Lynlås i toppen, inden i et stort rum, hvor der er plads til tre kreditkort her i den ene side. Og så ligger der altså også en nøglering, der hænger fast her, så man har sin nøgle altid med sig og fast i pungen. Har du lyst til at vide mere om pungen, så spørg mig eller kig forbi.